Yes, lad os komme videre. Jeg har masser af tomme flasker på min cykel her. Så må vi at blæse af her. Yes, jeg var nede i Lidl og sælge det her. Tomme flasker her. Jeg skal lige rette kameraet. Men jeg har ikke været ude hele weekenden. Jeg tænkte på, at det kunne være en god dag at lige komme lidt ud. Yes, jeg er sådan lidt stresset nu, fordi jeg har læst Tarzan-bladet op. 8 Tarzan-bladet op. 24 timer der. Læst 4 op nu. Det er lidt besværligt at cykle med 4 poser flasker, fordi de blæser, der er modvind. De blæser op på mine ben. Og hvis mine knæer kommer under posen, så støder flasken op på styret jo. Så jeg må cykle med spredt ben. Sådan gør-gokkeben. Jeg har tænkt på lige at komme ned og sælge de flasker og købe tomater og gurk, jeg bruger som snack. Jeg er lidt svært ved at cykle, fordi de der poser blæser hen på mine ben. Jeg har set en bag, nu er der ikke nogen bag ved mig lige nu. Kald videoen, cykler til Lidl og sælger tomme flasker og går en tur. Men klokken er jo den er 3:30, klokken solen er jo på vej ned jo. Nede er klokken 6 eller sådan noget. Lad os bare komme over her. Dufter godt af pizza, kebab og alt muligt godt. Fordi der ligger et pizzeria her. Nå, de holder tilbage. Det er lidt besværligt, når jeg har så mange tomme poser med her. Nå, det var en Skoda stationcar, der sætter smart ud. En ny Skoda. Racing car.
Yes, men lad os sælge de flasker, der kan vi også lige finde. Inden der kommer en anden en og med sådan en hel sæk der. Yes. Jeg skal lige have den her kamera i min armringe. Jeg skal lige min vandrej her. Jeg skal ikke tabe den her lidt skoldespænd. Yes, men lad os så filme det. Der skulle være nok til tomater og gurk. Det kan der være ikke noget gode ting, tips og sådan noget. Og der står klo på flasken. Det gør det ikke for hurtigt. Okay, nok. Der er 30 kroner der allerede. Og 2 poser mere. Så får jeg endda penge tilbage. Det vil jeg lige, at jeg havde lyst til at tage den nu, for den en anden en. Sidste pose. Det er så min opsparing til sidste måned her. Jeg kan se, den fejler ikke noget den her. Det er bare min gamle saftevands. Nej, den vil ikke have den. Fordi det der pantmærke er ødelagt. 63 kroner. Yes. Yes, 63 kroner. Jeg vil gå ind og købe pakke tomater og gurk. Ikke chips og noget, desværre ikke. Må jeg vente en gang i fremtiden.